Okay, Tanja. Du har jo sådan en selvudviklingsgruppe for kvinder. Kan du ikke fortælle os lidt om det? Jo, det kan du tro. Det er hver anden onsdag, der mødes en flok kvinder, som er i alderen fra 25 og op til 60. Og vi har med selvudvikling at gøre. Den er åben for alle kvinder, der har interesse i at udvikle sig som de personer, de kreative mennesker, vi nu er. Du har været i gang flere år, ikke? Jo, jeg har været i gang i 2 år, og det er en rigtig god gruppe, og den er åben for alle. Kvinder, der har lyst til at deltage, så skal bo her i Københavns Kommune, ikke? Og det er, vi mødes i Energicenteret Voldpark hver anden onsdag, og starter op her fra næste onsdag, 8. september, her 2012. Og vi har det rigtig godt sammen, vi får snakket en masse ting. Og der er tavshedspligt i gruppen. Hvor mange har du haft med i år? Eller sidste år må det være, ikke? Jo, vi er 6 kvinder, der kommer løbende nye til. Men vi er aldrig mere end de der 8 kvinder max. Men alle er velkomne. Jeg kan holde det meget personligt. I kan holde det meget personligt, altså folk får tid til at fortælle om dem selv og så videre. Ja. Og det er en selvudviklingsgruppe baseret på en bog, der også hedder Kvinder, der elsker for meget. Og det har til formål at hjælpe dem også med at få bedre selvværd. Og det virker som en stor succes. Folk er glade for at komme der. Så der er åbent en ny tilgang. Ja vel, tak skal du have. Ja. Og så har du også en anden gruppe. Det er en familienetværksgruppe, hvor vi starter op her på lørdag den 8. september. Og det er for forældre med børn. Og der mødes vi en lørdag i måneden. Og hvor vi så også i Energicenteret Voldparken skal jeg sige fra klokken 12:30. Og der har vi nogle forskellige lege og kreativitet og udflugter. Ja, så børnene er altså med? Børnene er så med sammen med forældrene, og ja. Det har til formål at skabe netværk i bydelen Brønshøj Husum. Alle er velkommen fra Københavns Kommune, skulle jeg også lige hilse at sige. Og det er Socialt Fællesskab 2008, der fører det, men jeg er ligesom initiativtager til den gruppe. Og hvad koster det så for deltagerne? Altså det koster 100 kroner om året. Deltage i alle arrangementer, og foregår mange andre ting også, som vi kan se på hjemmesiden. Men i hvert fald selvudviklingsgruppen, og så det her familienetværksgruppe, det er 1 gange 100 kroner for et helt år. Ja. Så det burde være til, at alle har råd til det. Familienetværksgruppen har til formål at danne venskaber på kryds og tværs af familier og børn, der kan lære hinanden at kende os på tværs. Javel. Og det afholdes 1 lørdag om måneden, og det er som første lørdag hver. Tak skal du have. Ja, selv tak.